Det rejser det spørgsmål om de beløb, som vi giver til kongehuset. Og det giver det spørgsmål om de rettigheder, som forskellige grene af kongehuset har. Og det synes vi ville være en god idé at kigge nærmere på. Hvad kan der gøres for at afhjælpe det her problem? Jamen altså, for det første, så er det jo fint. Så er det jo noget med en klar afgrænsning af, hvad den kongelige familie er jo, ikke? Hvor mange skal egentlig have apanage eller tilskud? Og hvor lang tid skal de have det? Mm-hmm. Altså, det ville jo være relativt simpelt at sige, at det var kongen og dronningen. Så længe man ønsker at have det system, ja, så var det kongen og dronningen, ikke? Niks Weider. Men det er jo et meget større system, så det synes jeg, at man skal kigge på. Altså, vi begrænser jo generelt bistandshjælp alle steder, hvor vi kan komme afsted med det. Mm-hmm. Altså, der er mange bistandsklienter, som også har fået at vide, at der ikke er mulighed for at få bistandshjælp eller kontanthjælp, som det hedder, længere. Så hvorfor skal vi lige have et særligt bistandssystem for nogen, som er ekstremt højt lønnet? Det forstår jeg ikke rigtigt.